Vi er taget til Caravan Salon Düsseldorf, og Caravan Salon Düsseldorf er den store europæiske messe for alt inden for camping. Hernede der kommer der over 160.000 mennesker og besøger denne her udstilling i den uge, den varer. Og de kan se omkring 571 forskellige mærker fordelt på 1.800 køretøjer. Så der er alt at se inden for campingvogne, autocamper og tilbehør. Bjarne, du har handlet med Rapido i rigtig mange år. Og nu kommer der nogle, du får nogle nye modeller hjem. Ja, altså ligesom den, vi står og læner os lidt op af, for det kan sådan egentlig holde til. Selvom der er en stjerne på, ja, jeg kan se, ja. Der har Rapido lavet en ny serie, her 8, og det er egentlig her 6-serien. Ja. Vi har så valgt at tage 8-serien hjem, en 891, som den her M. Det er så på en Mercedes, og der er sparet en lille smule lidt andre vinduer, man har flyttet lidt på spejlene, men ellers selve kvaliteten af glasfiberen siger, det er det samme. Og den model er så, som er trenden i øjeblikket, en Miss Queen's Bed i. Og folk vil jo gerne køre Mercedes. Der vil jeg så sige, der har vi så valgt at tage sådan en hjem, og det prismæssigt, der kan man så sige, den kommer til at ligge omkring 900.000, hvor man tidligere har haft en Mercedes hjemme, til omkring 1,2-1,3. Så det er en besparelse på tingene, som man får nu. Vi får en hjem også på en Fiat, også, fordi den bliver så endnu billigere, omkring 800.000, og hvor Mercedes er lidt dyrere. Ja. Og det har vi valgt, fordi trenden er lidt, når kvaliteten er den samme, så kan man godt gå lidt på kompromis om spejlen til arbejde eller ned. Det kan så være lige med et. Men selve kvaliteten og indretten er jo en kanon indretning, for det er jo med Queen's Bed, lidt stort bagagerum, bilen lavet helt i glasfiber. Og det er også derfor fabrikkerne, man kan se rundt omkring også Rapido, de laver nogle serier, som måske er lidt mere gunstige, ikke også, i pris, fordi som tierne er, der skal priserne være fornuftige. Ja. Men hvad motor ligger der sådan med Mercedes her? Der ligger sådan 160 heste, cirka også, eller 154 her. Så det er den motor, som man normalt bruger, ikke også. Og det er, hvis man skal gabe en V6'er, så er, der går vi kompromis med kørekort. Og der kan man også sige, at hvis vi skal have en Mercedes i den normale Mercedes-klasse, det bliver alt stort førervis for Rapido. Okay. Og det er derfor, de har lavet den her serie, så de kan holde ned i vægt. Det er ligesom at det er for at køre køren til almindelig førervis til 3,5 tons. Du får også en kassevogn hjem. Ja, trenden er jo også blevet, og det kan vi jo se mellem alle udbyere af autocamper, fordi der er jo flere end os, der sælger autocamper, og heldigvis for det. Ja. Men der er trenden, den bliver jo lidt, at folk vil måske have en lidt mindre bil, hvor som de kan bruge som nummer 1-bil. Og der er Rapido så også begyndt at lave en vanemodel, kan man sige. Ja. Og der, vi har valgt at tage en hjem med Queen's Bed i bag, og den er faktisk ret lækker i sølvfarve og sådan ting. Men det er jo igen smag, kan man ikke diskutere, men det er den, vi selv er falden for, som vi tror, vi kan introducere i Danmark i den kommende sæson. Så den forventer vi os lidt af. Vognen her bag mig, det er en Cavalier Venezia Premium 480. Og lige her, hvor den står, der er den jo grålle i det, men den får så også i helt hvid. Og jeg synes faktisk, det er en utrolig god vogn, som jeg synes har en rigtig dejlig indretning. Så prøv lige at gå med indenfor, så skal jeg vise dig den. Her har vi for eksempel rundsædegruppen i vognens forende, med nogle dejlige høje hønder i hjørnet, hvis man sidder og hygger sig ind i rundingen. Og så er der lys, gode spot og indirekte belysning heroppe. Rigtig hyggeligt område at sidde og hygge sig i. Her er vi så i køkkenet, hvor der er rigtig god afsætningsplads, som du kan se hele vejen hen. Og den allerstørste nyhed, den gemmer sig hernede i skuffen. Det er nemlig et skuffekøleskab, og det specielle ved det, det er, at det er med rigtig kompressor. Og der er øvrigt også en frostbox herinde, som du har der. Det er på 150 liter, så der er altså rigtig god plads. Og som jeg siger, med en rigtig kompressor betyder, at selvom det er 43 graders varme udenfor, så vil det køle, bringe temperaturen ned på omkring 0 grader i løbet af 20 minutter. Det er lidt af en nyhed, der vil noget. Og så lige en ting til, at det kører ikke på gas. Det kører kun på strøm, 12 volt. En fordel er at have batteri i vognen, og det bruger det samme strøm som et farvefjernsyn, altså omkring 45 watt, så bedre ikke lige strømmen på batteriet. Og dobbeltsengen her, som du kan se med hovedgader, der kan løftes, man skal ligge og læse, den er 1,40 bred, så der er altså plads til, at man kan ligge og brede sig. Og så er der selvfølgelig et beslag herover til fjernsynet, som du kan sætte fjernsynet på og se det henne fra rundsidegruppen eller her fra selve soveværelset. Så kommer der en ting herhen,
som vi jo kender, den eksterne håndvask. God afsætningsplads. Og lad os så prøve en gang at gå ud på badeværelset, så skal jeg vise dig det. Henne for inden, der har du selvfølgelig toilettet. Og lad os så lige prøve at kigge her en gang, så skal du bare se. Se, når du skal i bad, så skal vi lige have kørt den her over. Sådan, der har du den ene dør. Så tager vi lige den anden. Vupsi. Så har jeg et brugsrum, hvor jeg kan stå herude med masser af plads. Jeg kan vaske mig. Man kan bevæge sig. Det synes jeg er en rigtig god ting. Og så er der lige det med garderobeskabene. Lad os lige tage det bagerste først. Prøv lige at se her med hyldeplads. Det er simpelthen et hit. Der kan du lægge tøjet. Og så kigger vi her. Det er fordi køleskabet er røget ned i en skuffe under bordet. Så er der blevet ekstra god garderobeplads i den her vogn. Ja, så står vi ned i Düsseldorf på vores messe hernede. Og jeg vil godt fortælle lidt om en af de der sjove nyheder, vi nu har fået til i år. Der er kommet noget af det her Cozy Corner. Cozy Corner, det er oversat til dansk, den hyggelige krog. Og det består simpelthen af et kæmpe, kan vi sige, læsejl med halvt tag på, som man monterer op i den ene side af forteltet. Det giver den læ, som mange mangler, i fuld ståhøjde. Og det tørrer ved hen over døren, så den samtidig også virker som en dørmarkise. Cozy Corner kan monteres på alle telte, i hvert fald fra 2000 og frem, og også på nogle andre modeller fra tidligere år. Cozy Corner kan vendes, spejlvendes, så du kan selv vælge, om du vil have indgangen i højre side eller i venstre side, eller om du eventuelt vil have to stykker på. Så det er en ny ting, der er kommet i spil under opfordring ved, at det ofte måske er vanskeligt at nøjes med et læsejl eller gå ind til teltet, for det trækker ind over, og det regner ind over. Så det er den store nyhed til i år. Derudover så holder vi jo fast i vores program, som mange nu kender, at vi har jo Penta og Forum, som de store fastliggertelte. Vi har vores 3 meter telte og vores 2,5 meter telte, som stort set er uændret til den kommende sæson. Men vi har dog gjort det ved vores vinterteltprogram, der starter med den lille Isabella Vinter. Har vi jo ændret lidt i farven, så den matcher ind i kulørerne til de vogne, der nu findes på markedet, om det er blå eller rød eller grå eller bordeaux, man har i sin vogne, så passer de der lysegrå, mørkegrå farver faktisk til det hele. Det samme har vi gjort med Universal 320, har vi også ændret farven på. Så går vi op i nogle små finesser, hvor vi siger, at vores stålstænger til fastlæggerne har det været et stort ønske om at få noget, der er nemt at spænde, i stedet for de fløjskruer, som man nu kender. Og der har vi valgt i hele vores Isabella-program at erstatte fløjskruerne med noget nyt, det her T-Rex. Og T-Rex, det er sådan en hurtig snap beslag, et ethånds betjent beslag, der låser utrolig hårdt, uden at beskade selve teltstangen. Således at man låser knappen, så svarer det til, at man har spændt skruen godt og grundigt, så stængerne ikke glider sammen. Det er også en af de nye ting, vi har. Derudover har vi et stort udvalg af tæpper, tilbehør til forteltet med udbygninger og organizer og hvad har vi. Og så er der en lille ting, som der er mange gode gamle campister, der tænker tilbage på. Det er, at vi har faktisk også en instruktørstol i dag. Instruktørstol med Isabella-logo på. Og jeg tror, at alle campister kan huske, at man for både 10, 15 og 20 år siden kørte rundt med Isabella-instruktørstol. Nu er der kommet en ny i moderne version, som jeg tror på passer ind i rigtig mange campingvogne. Vejer ikke ret meget, fylder minimal. Så vi er klar til den nye sæson 2013. Med et program, der i hvert fald kan tilfredsstille langt de fleste. Peter, vi står ved en Europa-premiere, som lige er blevet afsløret for få minutter siden, og det er en model, du kan præsentere din forretning. Ja, det vil vi gerne. Det er en Knaus Van 600 ME. Helt integreret? Helt integreret vanmodel, som er lidt smallere end det øvrige program. Så det er spændende, om ikke den kunne interessere nogen. Det tror jeg, den kan. Men nu siger du vanmodel. Jeg tænker uvilkårligt jo på de her små kassevogne, som vi ofte taler van. Men det her er altså en fuldt helintegreret. Ja, det er en helt integreret bil, der bare er lidt smallere. Okay, det er der, det kommer. Det oprindelige program, og de bliver kaldt van. Så det er måske en, der er velegnet til byer og forskellige steder? Det er den bestemt, og den er god køreegenskab, og den har alle kornervogn. Ja. Velisoleret. Det er en bil, der kan bruges om vinteren. Og der er alle faciliteter i som i de helt store biler. Er det en light udgave, kan man sige det? Ja, det er en 3500 kilos bil også. Ja, almindelig kørekort. Ja, det er det.
og god brændstoføkonomi. Ja. Den kører 13,5 km på literen, hvad gør, at den er billig i grøn ejerafgift. Det koster 6.600 om året. Okay. Det er jo ekstremt billigt. Og er det en bil, man kan se i din forretning sådan? Så snart vi kan få dem, så er det planen, vi skal have en hjemme af dem. I får så tre modeller, ja. Men det vil nok blive ME-modellen, vi vælger at tage hjem. Altså enkeltsengen? Enkeltsengen. Ja. Det publikum, der er til den, tror jeg, vil foretrække enkeltsengen. Ja, det tror jeg. Der er stor bagagerum, der er lem i begge sider. Der er inspektionslem i venstre side, hvor alle tekniske detaljer ekspederes fra. Og der er nedsænkelig seng i førerhuset. Den kan beboes. Gæsteseng? Ja, den kan beboes af fire personer. Ja. Så det er en anvendelig bil. Torben Bürstner er kommet med en helt ny kompakt serie autocamper. Hvad er der sket? Jamen, man havde tidligere den der kassevognsmodel. Den udgik for 2 år siden, og så har der egentlig været hul i modelprogrammet. Og det har man så lukket nu ved at introducere Brevio. Og Brevio, det er jo en bil, som ikke er bredere end den oprindelige kassevogn. Den er bare mere lige ret op og ned i siderne, og det betyder jo, at man får væsentligt mere plads inde i selve vognen. Men den er vel tænkt som sådan en city-vogn, havde jeg nær sagt. Du kan holde på en almindelig parkeringsplads formentlig. Den, er jo meget, den fylder ikke mere, vel? Nej, den er jo meget kompakt i de ydre mål, så den er under 6 meter lang. Og i og med, at den ikke er bredere end bussen eller kassevognsmodellen der, ja, så er den altså også til nem at komme rundt med over det hele. Men det her, det er jo en rigtig sandwichkonstruktion. Det vil sige, at den er meget bedre isoleret. Der er plads til endnu mere skabe og aflægger plads i den. Og så har man lavet den her store bagdør, som er tophængt. Og det betyder, at adgangsforholdene er ekstremt gode. Man kan også bruge taget, når man lukker døren op, som et soltag, så man kan rent faktisk sidde der, og uden at få småregn og sol og sådan nogle ting. Ja, så stiller man lige op og får en kop kaffe, hvis man er træt af at køre på motorvejen og lige skal have en pause. Jeg kan jo se her, lige den, der holder bag i os, som det er jo altid en markise, du har der. Men du har også en anden enholdende, hvor der ovenikøbet er sat telt på. Ja, det er rigtigt. Der har man lavet et specielt telt, som kan sidde på bagklappen der. Og nu er det jo sådan, vi tror jo alle sammen, at det skal sidde på siden. Men det behøver du egentlig faktisk ikke at gøre. Det kan jo lige så godt sidde bagpå. Og når man så har den her store indgangsdør, ja, så betyder det jo, at man får en sammenhæng imellem udestuen og det indvendige. Og det er selvfølgelig dejligt, når man har en bil, der har nogle lidt mere beskedne mål, at man så hurtigt kan udvide kvadratmeterne. Så man kan sige, at normalt kender det som et fortelt, men det her skal vi jo kalde et bagtelt. Det kan man godt se. Hvad med indretningen? Nu er der dobbeltseng på tværs i lige de modeller, som holder her. Men hvis man ikke lige er til dobbeltseng på tværs, og man gerne vil have en kompakt vogn, hvad skal man så kigge efter? Jamen det er sådan, at Bürstner har ikke den med på messen her, fordi det er en helt ny beslutning, man har taget her lige før messen, at den også skal kunne leveres med enkeltseng. Så den får vi hjem her i slutningen af året. Og så vil den blive lidt længere af praktisk årsager? Så hedder den 6,40 meter i stedet for 5,90 meter. Ja. Fordi enkeltsengene giver jo altid, eller bruger noget mere plads. Ja. Men det giver jo så også den ekstra mulighed for, at man ikke skal redde op, men at sengene står klar. Her der skal man lige folde sengen ned, når man skal bruge den. Og ellers så har man jo et stort rum, hvor man så kan opbevare cykler og sådan nogle ting, hvis ikke man ønsker at have den bagpå. Men som man kan se på den, der står her, så er der jo mulighed for, at man også kan få en speciel cykelopsats, som sidder bagpå, man lige kan slå til siden, når man skal bruge en stor bagdør. Så det har man altså også tænkt på. Sommerkaravanen kørte i juli måned gennem Danmark for 8. gang. Campingpladserne, publikum og vejret var helt forrygende. Og vi her på campingferie.dk vil gerne sige tak til vores veloplagte udstillere. Sapphire Grip. Nu har jeg lavet svinemørbrand, og nu vil jeg så fylde dem af. Kodan Forsikring. Så har du automatisk via din indboforsikring en gratis verdensrejsedækning. Jebotek. Den viste ingenting. Den viste ikke noget. Nej, og nu vil jeg vise, hvad det var, der var problemet. Tuks og fritidstøj.
Jamen, vi har jo været så heldige med vejret, og det har været poloer, det har været shorts. Garmin navigationsudstyr. Den har jo også navigation, den har også Bluetooth i telefonen, og så har den også fjernsyn. DVT fortalte. Jamen, DVT er jo en stor teltfabrik i Tyskland. Det er faktisk en fabrik, der er over 25 år gammel. Dansk campinginteriør. Kan du godt glemme? Nogen vil gerne have det, og nogen synes ikke, det er nødvendigt. Jeg vil sige, det er meget individuelt. Campingforum. Og så har vi jo lige fået Silvern ind, som også er en rejsevogn, der kan klappe sammen. Sundrive. Så jeg kunne godt få livsvarig garanti på sådan en, kan jeg forstå. Det kunne det sådan set godt, ja. Det trehjulede diskotek med Mr. Boom ved roret. Jeg kan holde hele ugen. Og det helt store hit hos børnene, Ballonsmeden. Jeg holder lige fast. Målån den der. Og selvfølgelig de glade campingværter fra Åbo Camping og Vandland. I sjov og ballade, man har med hinanden, ja, det kan jeg godt lide. Skivefjord Camping. Skivefjord Camping er jo en campingplads med helt fantastisk udsigt. Trællenæs. Trællenæs ligger i sådan et naturområde med strand og klint og skov og troldeskov osv. Vorbasse Camping. Så er jeg kommet til en rigtig familiekampplads, hvor vi har plads til både familier og ældre, og vi har plads til dem alle sammen. Og sidst, men ikke mindst, Frigård Camping ved Koldund. Så er der så rige muligheder for at give den hele armen herfra rundt i Sønderjylland. De fem sommerkaravaneudsendelser bliver vist på www.tvkanalen.dk i januar 2013. Kasper, Kronings er firmaet, som er bag den her mover, som vi kigger på. Hvad er Kronings for et firma? Kronings er et dansk eget firma, som ligger over i Tjæreborg. Og jamen, vi producerer campingudstyr, sælger campingudstyr. Det er sådan lidt mere... Kvalitet, hvis man kan sige det sådan, ja. Ja, det er lidt mere tekniske ting, kan man ikke sige det jo, sådan? Jo, det er så. Ja. Det er det så. Og lidt mere luksusting måske. Ja. Ja. Hvad er det specielle ved jeres mover? Jamen, flere ting. Den kan selv, når man kører ind til dækket, så kan den selv finde trykket. Det finder den selv ud af, ja, ved hjælp af nogle forskellige strømgrænser, der kører på. Og så er den fuldautomatisk, samtidig med, at vi kan programmere vores styrebokse. Så det vil sige, at kommer vi i tanke om nogle nye ting, den skal kan, eller vi finder på, at der skal flyttes nogle strømgrænser for, at den ikke skal trykke så hårdt, som den gør, eller jeg finder på nye ting, så kan vi bare programmere dem. Og lave en hexfil, vi kan sende ud til vores forhandlere, som så kan komme på kursus i, hvordan man skal programmere dem. Ja. Og så kan den, om du så har en mover, der er 2-3 år gammel, jamen så kan vi gå ind og programmere den, så den er lige så god som en ny. Nu er der jo mange, der har batteri, hvis det er de nordiske vintervogne, der er som regel batteri i, men hvad anbefaler I? Altså, hvad mulighed er der med valg af batteri? Jamen, vi har selv nogle optimale batterier, rørcellebatterier, som kan holde eller tåle ned til 40 grader frost. Så dem er vi fri for at tage campingvognen om vinteren. Ja. Det, der så er godt ved Optima-batterien, det er, at de vejer ikke så meget som en traditionel AGM-batteri. Okay. Hvor AGM-batterier ligger imellem. En 100 amperes batteri ligger mellem 35 og 40 kilo, alt efter hvilket mærke det er. Hvor Optima-batterien ligger på lige knap 20 kilo. Nu har jeg valgt en fuldautomatisk mover, hvor jeg bare trykker på en knap, og så kører rullerne ud. Det er jo dig. Ja. Det er også lidt dyrere, men hvis nu er det prisen, når man gerne vil have den så billig som muligt for at spare lidt penge, ja. Hvad muligheder har man så? Jamen, så har vi jo en manuel mover, hvor man skal slå den til med nøglen, som man eventuelt også bruger til støttebenen. Med håndkraft? Ja, med håndkraft, ja. Den koster 8.500. Ja. Og den har du så lidt flere muligheder med, vægtmæssigt, hvor den vejer også omkring de her 30 kilo. Men der op til 1600 kilos vogn kan vi levere noget, der hedder lithiumbatteri, ja. Som kun vejer 5,5 kilo okay. Med lader. Det kommer helt ned under 35 kilo ja. På en monteret med mure og batteri. Det her, det er den store Hobby Premium 720 UML. Og Premium er Hobbys nye, flotte serie, nydesignede serie. Og det her, det er jo nok vognen for parret, der godt kan have overnattende gæster, eller have børnebørn med, eller hvad de nu har, eller børn for den sags skyld. Vognen er indrettet med enkeltseng her i forenden af vognen. Og midt i vognen, der er der garderobeskab, pænt stort, må jeg sige, med dobbeltdøre. Og så er der toiletrum. Og så er der dejligt stort køkkenbord, virkelig med afsætningsplads. Og så er der en siddegruppe midt i vognen også, som også kan laves om til
en sengeplads, hvis man har børnebørnene med eller overnattende gæster. Og så er der selvfølgelig den store rundsidegruppe i enden af vognen. Og udvendigt er det den karakteristiske model, premium, sort-hvide farver der, som er blevet så populær. Vognen her, den er fra LE Caravan i Frederikshavn. Og det er jo ikke sikkert, at alle forhandlere har lige den her type vogn hjemme, men op hos LE, der kan man se denne vogn og flere forskellige modeller. De forhandler både Hobby, de forhandler Fendt. Og Hobby har jo været dygtig gennem rigtig mange år at ramme lige præcis det design og den smag, som vi som campister kan lide. Og det har jo resulteret i, at det gennem rigtig mange år har været den mest solgte eller den mest købte, om du vil, campingvogn i Danmark. Alpina 613 UT. Det må være en drømmevogn for parret, der camperer hele året. I forenden af vognen her, der er en stor sædegruppe med rigtig god plads. Så der er plads til nogle venner på besøg. Og køkkenet her, lige en lille detalje, som man måske ikke tænker på så tit, det er, der er en meget dyb håndvask. Der er der altså mulighed for at komme til at stå og arbejde i køkkenet. Og så kan du selvfølgelig dække den over, hvis du har brug for ekstra køkkenbord, selvom der er rigtig god plads på køkkenbordet. På den anden side af komfuret. Og så er der et rigtigt komfur med oven i, så M-hætte. Så selve køkkensektionen her, den er altså fuldstændig tip-top. Selvom man kun er to afsted, så er det altså skønt at have rigtig god plads. Her midt i vognen, der har vi det store, praktiske køleskab med frostboksen, som du øvrigt kan tage ud, så det bliver et endnu større køleskab. Det er altså en meget god detalje, hvis du ikke har frostvarer i den. Og så en ting her, garderobeskabet, bøjlestang og masser af hylder. Og selve vognen, den er udstyret med Alte centralvarme og vandbåren gulvvarme. Og så kan man jo sige, her slutter festen. Nej, det gør den ikke. Her starter festen nemlig. Så kommer vi ind i soveafdelingen, som vi har hernede i bagenden af vognen. Og selvom vi lige har kigget på det store garderobeskab, som vi har her, så dukker der faktisk garderobeskab op i benenden af hver af de to enkeltsenge. Så her har jeg fundet en vogn, hvor jeg tror, min kone har plads til alt sit tøj, og måske kan der også blive plads til mit. Men lad os lige blive midt i vognen. Så skal du se en lille detalje her. Holder til TV'et, som kan vippes her, så TV'et kan være mod sengene, eller du kan vippe fjernsynet rundt, og så kan du sidde i rundsidegruppen og se fjernsyn. Og så er der soveværelset, som jo kunne lukkes af med foldedøren. Og jeg synes, det her med de to enkeltsenge, hvor man øvrigt kan løfte hovedgæret, og man har sit eget lys, og udbygningen her, det betyder, at lyset generer ikke den anden på den anden side, man kan ligge og læse. Og så er der jo den vigtige del også, der kommer herude i bagenden af vognen, hvor vi har håndvasken lige midt for. Vi har kassettetoilettet i baghjørnet til højre der, og så en rigtig stor brusenisse, hvor der virkelig er plads. Se toiletrummet her med rigtig bruser. Det er en af de ting, jeg holder utrolig meget af. Centralvarmen er ført herud, så der bliver dejligt varmt. Der er udluftning i loftet. Og ikke nok med det. Der er også en bøjlestang, så når du er på skiferie om vinteren, så kan der altså hænge dit skitøj til tørre herude. Fordi ude i vognen er der selvfølgelig også en skikuffert. Men du behøver ikke stå på ski for at have vognen her, jeg vil sige, nogle dejlige ture. Det kan også være om vinteren, man kører sydpå og jo oplever Spanien, Italien, Frankrig, hvad ved jeg. Men det her er vognen, hvor du faktisk har alle de ting, du har behov for. Og med en pris på omkring 210.000, der er det bare hægten på og tage afsted på camping.